Hej, mit navn er Kasper, og jeg er en del af Video by Heart. I dag vil jeg gennemgå 3 forskellige typer mikrofoner, der alle egner sig godt til optagelse af webvideo. Se med her. Først tager vi fat i den lidt mere avancerede løsning, kondensatormikrofonen. Den er rigtig god til voiceover, hvis du for eksempel vil indtale stemme over en allerede optaget video. Og som udgangspunkt giver den faktisk også et bedre lydbillede end så mange andre mikrofoner. Prismæssigt ligger de fra omkring 500 kroner op efter, men vi anbefaler klart, at du bruger minimum 1500 kroner på at få en mikrofon, du bliver rigtig glad for i længden. De fleste kondensatormikrofoner kræver et eksternt lydkort, men der findes også modeller med USB-udgang i, så du kan tilkoble direkte til din computer. En anden type mikrofon er shotgun-mikrofonen, i dette tilfælde en Rode VideoMic Pro til omkring 1500 kroner. Den er rigtig god, fordi den er retningsbestemt, og den er brugervenlig, fordi den kan sættes direkte oven på kameraet, så man slipper for ledninger, hvis man fx skal optage mere end 2 mennesker på en gang. Den er især også god, hvis man skal interviewe udenfor. Den sidste type mikrofon, jeg vil gennemgå i dag, er klipmikrofonen, som den jeg har på nu. Den er perfekt til tale, som fx i denne her video. Den kan sættes direkte på kameraet eller i telefonen, så du hurtigt kan komme ud og optage video. Den koster fra 200 kroner op efter, og det er klart den, vi vil anbefale til de fleste, der gerne vil i gang med at optage webvideo. Jeg håber, du fandt denne video nyttig. Hvis du har yderligere spørgsmål til optagelse af webvideo, er du mere end velkommen til at kontakte mig. Husk også at like vores Facebook-side og at abonnere på vores YouTube-kanal for flere videoguides. Vi tales ved.